her. Ja, det er flot. T. T. Ja. Og hvad nu? Og så en streg i midten. Ja. Og så et R. Et R. Kan du huske, hvordan man skriver R? Ja. Så lige en streg. Og så laver du en bro. Sådan der. En halv bro. Så laver du en E, en lille streg, og så en prik ovenpå. Og et N. Ligesom når du skriver mor. Og så et E. Ej, hvor er du god, Oli.